Godmorgen alle sammen, har I haft en god weekend? I skal lave en digital fortælling. I må selv vælge jeres emne, den skal bare være på computeren. Nej, hvorfor gør du det mod os? Jeg magter det ikke, du kan lave din fede lorte opgave selv. I har ikke noget valg, den skal afleveres på biblioteket om 2 uger. Jeg magter heller ikke den her opgave, jeg skrider. Og hvad skal vi så skrive om? I kan fortælle om noget, I godt kan lide at lave. Hej din fucking dårlige lærer. Nej, vent, jeg skrider med dig. Nej, må ikke gå, bliver vi lader jer slippe for opgaven. Ja, okay, vi bliver.